til Senior TV. Det er igen blevet fredag, og vi er klar med følgende program. Først en udsendelse om en kvinde, der har et usædvanligt erhverv. Hun er nemlig violinbygger og har eget værksted. Vi er på Vesterbro i København, omgivet af kraftig byfornyelsesarbejde, hvor Lise Jørgensen kører sin egen violinfornyelsesforretning på Gasværksvej. Lisa, i hvor lang tid har du været violinbygger? Jeg har haft min egen forretning her i 8 år. Og før det har jeg arbejdet i Tyskland og i Schweiz og gået på skole i England. Så alt i alt har jeg været violinbygger siden 1981. Så du har uddannet dig rundt omkring? Ja, der findes ikke nogen uddannelse i Danmark. Så jeg var nødt til at tage på skole i England for at lære at bygge violiner først. Og så arbejdede jeg bagefter på reparationsværkstedet i København et halvt år, og så i Tyskland og i Schweiz. For at lære noget mere, simpelthen. Og også for at komme ud og lære lidt om violiner. Er der noget, der gerne vil uddannes som violinbygger? Ja, jeg får tit forespørgsler, men jeg tror faktisk, det bedste, man kan gøre, det er at tage på skole i udlandet. Fordi hvis man lærer af en person, jeg kan lære en masse fra mig, men det bliver kun én persons viden, der så bliver givet videre. Hvis man er i lærer i Danmark, så skal man ud bagefter og samle nogle flere erfaringer og lære noget mere af andre. Ellers så bliver det for enøjet, for sammenspist. Man er nødt til, i den her branche er man nødt til at tage takter til alle mulige forskellige mennesker. Hvor der kommer mange gode instrumenter igennem. Fordi der, hvor de gode instrumenter kommer igennem, der bliver der også lavet fint arbejde. Og der har man mulighed for at prøve så meget som overhovedet muligt. Det vigtige, det er at komme ud og få erfaringer og lære af andre. Lære af mange forskellige og lære af de gode. Er der en masse, man ser op til? Ja, der er nogle store firmaer, som laver rigtig godt arbejde, og hvor værkstedet som sådan er et godt sted at arbejde, fordi der sker en masse ting, og de udvikler nye ting. Det er selvfølgelig ikke nyt, når det drejer sig om restaurering, fordi det er jo et spørgsmål om at gå tilbage. Men det vigtige, ligegyldigt om man reparerer eller man bygger nyt, det er at se så mange af de gamle klassiske instrumenter som muligt. Fordi det er det, man lærer af. Netop fordi violinen er en ret fast form. Så man skal se så meget som muligt, så kan man så begynde at lave sit eget senere hen. Består dit arbejde mest af reparation? Ja, det er det, jeg laver udelukkende. Og det gør jeg først og fremmest, fordi jeg synes, det er sjovt. Det er det, jeg godt kan lide at lave. Jeg kan godt lide at få gamle violiner ind, og så når de går herfra, så kan de spille. Så ja, det kan de også før. Der er også en masse vedligeholdelse, men der er også store reparationer, som er det spændende. Så det kan jeg godt lide. Hvad vil du sige er den mest hyppige reparation, du laver? Det er vedligeholdelse, rensning, og når gribejlet bliver slidt, så skal det høvles af, og der skal en ny stol på. Og det er sådan almindelige vedligeholdelsesting. Der er jo masser af slid på sådan et instrument. Det er et værktøj, man laver musik med, man har det i hånden hele tiden. Så det bliver slidt. Så det er der masser af. Ren vedligeholdelse, lak, reparation. Når du får sådan en gammel instrument ind for reparation, er der problemer med at skaffe det samme slags træ, for eksempel? Faktisk ikke, nej. Fordi der bliver ikke sat ret meget nyt træ i. Man gør alt, hvad man kan for at bevare det gamle. Så hvis der nogensinde bliver sat nyt træ i, så er det ganske små stykker. Og det har jeg en hel del af. Der behøver man jo ikke store mængder af det. Så nej, det er ikke noget problem. Hvad for en slags træ er det, man bruger? Det er grantræ. Ligesom klangbunden i klaver også er grantræ. Fordi det svinger godt. Det er blødt, men det er relativt hårdt alligevel. Det er stærkt. Så er det ahorn på bunden.
Og det er den særlige type ahorn, som vokser nede på Balkan eller i Sydeuropa, som er flammet, så der er spil i det. Og så er det sorte af ibenholt. Og det er vel nærmest det. Hvad fejler den violin, du har i hånden? Det er sådan en standardreparation. Den havde et meget tyndt gribebræt, som ville blive høvlet igennem, hvis jeg gjorde noget ved det. Så den skulle have et nyt gribebræt og en ny overside. Så skal den have en ny stol. Og så er den meget slidt på lakken, så den skal have lidt beskyttelseslak og shines op og gøres pæn. Så det er sådan ret standard. Det er simpelthen ting, der skal gøres for, at den fungerer godt og ikke bliver slidt eller ødelagt. Hvad koster sådan en reparation? Det nye gribebræt er lidt dyrt, så den kommer op på en 5-6.000 kroner. Hvornår blev de første violiner bygget? Det gjorde de i midten af 1500-årene. Der er sådan lidt forskellige meninger om, hvornår de egentlig opstod, men de tidligste, man kender, de er fra omkring 1550, begyndelsen af 1500-tallet. Har deres form ændret sig over? Ja, noget. Og først og fremmest er der nu en standardform, eller en standardlængde. Og nu de variationer, der er, for violiner i hvert fald, de er meget, meget små og meget... Det er detaljer, hvor violinbyggeren kan sætte sit eget præg på instrumentet, og hvor man kan se en personlighed, hvis det er rigtig gode violinbyggere. Bratscher og celloer, de varierer lidt mere i størrelse, men det er stadigvæk inden for få centimeter. Så de ligger fast. Men i de tidlige år, der var de mere... De var lidt mere primitive i formen. Og der var ikke nogen standardform heller for violinerne, altså nogen standardlængde. De lavede det, der nu var brug for. Nogle meget små og nogle meget store violiner, nogle meget store bratscher. Hvad er det, der gør de gamle instrumenter til at være så eftersøgt? De lyder godt. De har... De lyder simpelthen godt. Er det alderen så, som modner instrumenten? Alderen har en stor betydning. Der bliver lavet mange gode, moderne instrumenter, som lyder fantastisk godt. Men selv de gode, nye instrumenter, de skal spilles til. Og de helt gamle, de gamle italienere, som Stradivarius og Guarnerius, de har altså noget helt særligt, som de sikkert har haft fra starten. Det er der vist ingen tvivl om. Og de har meget større lyd, mange flere klangmuligheder. Man skal ikke arbejde så hårdt for at få en flot tone ud af. Bygger man violiner så i dag på den samme måde, som de gjorde for 400 år? Ja, det gør man faktisk. Sådan lige til at begynde med, er der mange, der bruger maskiner til at save og til at høvle. Og sådan det grove arbejde kan man sagtens bruge maskiner til, men i bund og grund er det på samme måde som før. Der er ikke noget, der er ændret i virkeligheden. Det er det, der gør det til et lidt underligt fag, fordi man prøver at stræbe efter noget, som nåede sit højdepunkt for 300 år siden. så det er sådan lidt underligt i dag. Det er der ikke mange fag, der har. Og violinbuer, de skal også repareres indimellem. Hvordan det skal gør du det? De skal have nye hår i. For de bliver slidt. Det er hestehår, og de bliver slidt ligesom alle andre hår, når man gnider meget på dem. Så samtidig så skal de ud. Og det her er mongolske vildhestehår, som er uplejet, fordi ligegyldigt hvad man gør ved hår med kemikalier, så bliver det sprødt og kedeligt.
Så det man er ude efter, det er det helt naturlige hår med alle de modhager og ting og sager, som gør, at der kommer lyd ud af dem. Så de skal være meget hvide, fordi så ser det godt ud, men de skal også være fuldstændig urørte af mennesker og nærmest. Så derfor er det mongolske vilde hestehår. Hvordan sætter du håret fast i buen? De sidder fast i, de sidder i spænd, de bliver sat i med en lille træklods, som holder dem fast. Binder en knude på dem, og så skal den sidde bare med, at den klods sidder rigtig godt fast. Så de sidder i spænd, de skal ikke limes i, og de kan ikke limes i. Hvordan kom du til at være violinbygger? Jeg spillede som barn, og det fandt jeg ud af, det var jeg måske ikke helt så god til, som jeg gerne ville være. Jeg øvede mig i hvert fald ikke nok. Og så havde jeg altid sådan nørklet med forskellige ting. Og så fik jeg den idé, at det kunne da være sjovt at bygge violiner. Og det blev så hængende, og jeg kunne ikke rigtig slippe det igen. Og jeg undersøgte, hvordan man nu blev violinbygger. Og der findes ikke nogen uddannelse i Danmark, så man er nødt til at tage på skole. Og det gjorde jeg så.